Simpel brug af lommeregneren TI30. Lad os starte med at se på følgende regneudtryk 1 plus 2 gange 3. Hvis jeg vil taste det på lommeregneren, så taster jeg det bare som det står. 1 plus 2 gange 3. Og for at få resultatet, trykker jeg Enter. Og så får jeg 7. Og så kan jeg jo se, at lommeregneren åbenbart kender regnearternes rækkefølge. Den ved godt, den skal gange, før den lægger til. Og sådan er det i de fleste moderne lommeregnere. Så som regel kan man bare skrive regneudtrykket, som det står. Lad os se på følgende regneudtryk. 2 divideret med 6. Det skriver jeg også bare. 2. Og divisionsknappen, det er den her op. Og Enter for at få resultatet. 0,3333 og så videre. Divisioner kan jeg også skrive som brøker. En division er jo i virkeligheden det samme som en brøk. Så jeg kunne også skrive 2, altså jeg kunne skrive brøken 2 over 6. Og på TI 30 Multiview, der har man mulighed for at lave brøker. Og brøktasten, det er den her. Så kommer der en skabelon frem, hvor man udfylder tæller og nævner hver for sig. Så jeg skriver 2 i tælleren. Og for at komme ned i nævneren, så bruger jeg piletasten ned, skriver 6. Og så kan jeg bruge piletasten til højre, for lige at komme ud fra brøken. Nu kunne jeg så skrive videre her. Jeg kunne skrive plus en femtedel, hvis jeg ville det. Men nu var det jo bare 2 divideret med 6. Og så Enter for at få resultatet. Nu får jeg så resultatet som en brøk. Hvis jeg hellere vil have resultatet som et decimaltal, så bruger jeg dobbeltpiltasten hernede, som omsætter en tredjedel til 0,3333, som vi så før. Den her tast, den omsætter i det hele taget imellem decimaltal og eksakte tal. En tredjedel er mere eksakt end 0,3333 osv. Her har vi et regneudtryk, hvor der indgår decimaltal. 1,2 gange 3,4. Men komma, decimal, komma, det skal skrives som punktum her på TI30 på de fleste lommeregnere. Så 1,2, altså 1,2 gange 3,4 og Enter for at få resultatet 4,08. I det næste regnestykke, der indgår et negativt tal, minus 3 plus 5. Men det her er jo et fortegnsminus, og på lommeregneren er der også to minustegn. Der er et regneminus her, og så er der et fortegnsminus hernede. Og nu skal vi bruge fortegnsminus. Lad os lige et øjeblik prøve at se, hvad sker der, hvis jeg i stedet trykker på regneminus, og så vil skrive minus 3 plus 4. Hvad sker der så? Ja, så får jeg 5,08. Men det er fordi, at det her ANS, det står for answer, altså det er det seneste svar. Og det seneste svar, vi havde fået, det var 4,08. Så 4,08 minus 3 plus 4, det er 5,08. Men det var jo ikke det, jeg ville regne ud. Jeg ville jo regne tallet minus 3 plus 4. Så nu huskede jeg at trykke på fortegnsminus i stedet for på regneminus. Man kan også på skærmen se, at fortegnsminuset det er lidt mindre end regneminuset. Og så trykker jeg Enter og får det rigtige svar 1. I det her regneudtryk 4 minus 3, der er det regneminuset, jeg skal have fat i. Så det er 4 og så regneminus 3. Og Enter. Ja, nu har jeg lavet en række beregninger, og min skærm er fyldt op med beregninger, og jeg kan trykke på Clear for at få en blank skærm igen, men jeg har stadigvæk adgang til mine tidligere beregninger her i historikken. Hvis jeg også vil fjerne historikken, så skal jeg trykke på Reset, som står hernede med grønt. Og den grønne knap, det er second-knappen, så de ting, der er skrevet med grønt, der skal man først trykke på second,
og så her. Og så får jeg, et spørgsmål, vil jeg virkelig gerne resette? Ja, det vil jeg gerne. Går ned med piltasten til ja. Og så får jeg at vide, at nu er hukommelsen slettet. Og hvis jeg så vil tilbage til min regneskærm, så trykker jeg bare på quit. Og quit står også med grøn, så der skal jeg også lige trykke på second og quit. Og så er jeg klar til næste beregninger. Ja, så for lige at samle op, så skal man altså være opmærksom på decimal punktum og ikke decimal komma. Man skal skelne imellem fortegnsminus og regneminus. Og man kan skifte imellem decimaltal og eksakte tal på dobbeltpiltasten. Og man kan resette sin lommeregner ved at trykke på second og reset. Man kan også gøre det lidt hurtigere ved at trykke på on- og clear-knappen samtidig. Så bliver den også reset.